Hej. I dag vil jeg fortælle jer om en NASA-mission, som har revolutioneret vores syn på både planeter og stjerner i universet, nemlig Kepler-missionen. Kepler-satellitten er opkaldt efter den kendte tyske astronom Johannes Kepler, som i 1500-1600-tallet bidrog til vores forståelse af specielt planetsystemer med det, vi kalder Keplers love. Disse love beskriver, hvordan planeter i kredsløb om en stjerne vil bevæge sig. Kepler-satellitten blev opsendt den 7. marts 2009 i et kredsløb omkring solen, hvor den halter lidt efter jorden. Kepler-satellitten består først og fremmest af selve teleskopet, hvor hovedspejlet er 1,4 meter i diameter. Det videnskabelige instrument ombord på satellitten er et 95 megapixel CCD-kamera. Elektronikken ombord bliver drevet af strøm genereret fra de solpaneler, der sidder på siden af satellitten. Et af hovedformålene med missionen var at finde planeter omkring andre stjerner end solen, altså såkaldte exoplaneter, og dermed finde ud af, hvor almindelig er en planet som jorden. Kepler-satellitten blev sat til at stige på det samme område af himlen, nemlig det felt, vi ser her, nær stjernebilledet Svanen. Det her område med flere end 100.000 stjerner tog Kepler så billeder af i små 4 år. Og til hver billede blev mængden af lys for hver interessant stjerne så målt. Billederne blev taget med kort tidsrum imellem, så hvis man måler mængden af lys for en stjerne på et billede, og for det næste billede og for det næste billede, så kunne man danne det, man kalder en lyskurve. De observerede lyskurve kan så fortælle os noget om de forskellige stjerner, vi kigger på. En af de meget interessante ting, man kan kigge på, er, at næsten alle stjerner står og vibrerer eller svinger. Disse svingninger er vi på Aarhus Universitet nogle af de bedste i verden til at analysere, så derfor blev vi af NASA udnævnt til at være hovedsæde for analysen af lige netop de her svingninger for de stjerner, Kepler observerede. Stjernesvingningerne eller vibrationerne får stjernen til at svulme op og trække sig sammen i periodiske bevægelser. Og i takt med, at stjernen svulmer op, så vil temperaturen af stjernens overflade ændre sig. Mængden af lys, en stjerne udsender, afhænger også af temperaturen. Så hvis vi kan måle variationer i den mængde lys, en stjerne udsender, som funktion af tiden, så vil vi have målt de her svingninger. Ud fra de her svingninger i stjernen kan vi sige noget om massen af stjernen, størrelsen af stjernen og hvor gammel er stjernen, og det kan vi sige meget præcist. En anden og for nogen mere interessant analyse af de her Kepler-data er at lede efter exoplaneter. Da planeter i sig selv ikke lyser nær så meget som stjernen, så vil en planet, der passerer ind foran stjernen set fra Kepler-satellitten, skygge for noget af stjernens lys. Når vi så måler mængden af lys fra en stjerne over lang tid og ser et dyk, der kommer igen og igen med en fast periode imellem, så kan det skyldes en planet, der er i kredsløb rundt om stjernen. På den måde, eller med den teknik, har man fundet over 2.000 planeter omkring andre stjerner end solen med Kepler-satellitten. Og man har stadigvæk over 3.000 kandidater til planeter, som mangler at blive be- eller afkræftet. I 2014 gik Kepler-missionen ind i en ny fase, da to af de stabiliserende hjul, som sørger for, at satellitten kan pege rigtigt, var gået i stykker. Den nye fase for missionen, som stadig er i gang, kaldes for K2, og data strømmer stadigvæk ind. Det var lidt om Kepler-missionen. Tak fordi I så med.